vil jeg vise, hvordan man opretter prismærker inde i Børnelob-appen. Nede i bundlinjen, der kan I se en, der hedder stand. Den trykker I på. Så kommer I herind. Der kan I se, at jeg har oprettet et prismærke. Man trykker mine prismærker, så kommer vi herind. Som sagt, jeg har skrevet et prismærke. Jeg har skrevet name it, blå body, 86. Og det er altså fordi, I skal skrive et mærke, og hvad det er for en type varer, der er tale om, og størrelse. Og så tilføje en pris. Og når man taster prisen, så kommer der mulighed op igen for at taste et nyt prismærke. Jeg kan for eksempel skrive KS for Kongens Løjt. Her i teksten til videoen, der lægger jeg lige nogle af de gængse forkortelser op, da der kun er en begrænset plads til at skrive de her mærker på. Det kunne være Kongens Løjt, lilla, body, størrelse 56 og prisen 25 kroner. Så kunne I se, så kom der muligheden op igen for at lave et prismærke igen. Man kan altså også tilføje et billede af sin vare. Og så når man har tilføjet det, man skulle, så kan man trykke det her timeglas ind, så det bliver grønt. Det her grønne timeglas, det betyder altså, at den her vare er at finde online. Så hvis jeg nu som kunde ved, at jeg godt kunne tænke mig at finde ud af, hvad har de egentlig af Kongens Løjt nede i Børnelob i Horsens, så går jeg ind og skriver ind på Børnelob-appen eller ind på hjemmesiden i Find Varer, skriver KS eller Kongens Løjt helt, det kommer an på, hvad folk har skrevet, og så søger det. Hvis man specifikt leder efter en bestemt størrelse, så kan man skrive KS 56. Når timeglasset her er ringet af med grøn, så betyder det altså, at din vare den er til at søge frem inde i kartoteket. Hvis du så også har tilføjet et billede, jamen så jeg som kunde vil kunne se varen og tænke, den ser egentlig rigtig fin ud, den vil jeg gerne ned og kigge på, og så kan jeg hoppe ud i min bil og køre ned i Børneloppen. Ellers fortsætter man bare med at skrive alle sine prismærker ind og tilføjer priserne, og sådan fortsætter man bare ellers i uendelighed. Det er en god idé lige at få trykket gem en gang imellem, så man ikke står i den situation, at man har tastet en masse varer ind, og lige pludselig løber mobilen tør for strøm, og så er det hele væk. Men jeg har nu tastet de her ting ind, og I kan se, den vare med det Kongens Løjt lilla body, den vinkede jeg af med timeglasset, og der kan I se der, at den er altså til at finde online. De to andre fik jeg ikke gjort det ved, men du kan altid gå ind i mine prismærker igen, og så kan du altså ændre det derinde. Når du er færdig med at taste alle dine prismærker, så er du altså klar til at hoppe ind i bilen, tage spacerskoene på og komme ned til os i Børneloppen i Horsens og få dine prismærker. Du er velkommen til bare at komme ned og hente dem og tage dem med hjem igen, og så sidde og sætte prismærkerne på tøjet derhjemme. Men du er mere end hjertelig velkommen til at komme ned og sætte prismærkerne på nede i butikken hos os, mens du får sat på bøjler og får sat perler på. Og du er altid velkommen til at komme op til os og spørge om gode råd til et rigtig godt standleje. Vi ligger inde med lidt af hvert, og vi hjælper dig mere end gerne.